damer og herrer, jeg hedder Jimilian, og jeg kommer til Tivoli Pop-up-torsdag. Pop-up på torsdag, den 1. maj, i Tivoli og feste med Jesper og mig. For jeg skal nemlig spille et nyt show for dig. Tag dine venner og veninder med og oplev mig live. Hey. Det er klokken 19, yeah, yeah. Det er klokken 19 med Jesper og mig, Jesper og mig, yeah, yeah. Yeah. Vi ses til jul.